to go, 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 go. I guess we're ready to go, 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 go. I guess we're ready to go and go, this, go, that, that, that. I guess we're ready to go and go, this, go, that, that, that. I guess we're ready to go, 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 go. Hej alle sammen, Mark her, som ejer FIFA 13 Ultimate Team Dansk Community. Jeg vil bare lige sige til jer, det er sidste kamp, vi får lov til at spille, før at de to øverste går videre, så det er alt eller intet dem, der ligger nummer 2. Og nogle af dem, der ligger nummer 1. Alt kan ske nu. I må jo selv se på gruppestillingen, jeg kan ikke lige huske det. Nu har jeg siddet i noget tid, det tager alligevel lidt tid at sætte folk sammen, fordi jeg kan ikke huske, hvem der har spillet, og hvem der ikke har spillet. Så, men i hvert fald det bliver sidste kamp, og så hvis der er nogen, der ikke ønsker at spille sidste kamp, hvis de er ude, så må de jo sige det. Fordi så bliver det bare taber, altså, det er det jo. Men i hvert fald, ellers så kan I jo også udfordre folk ved at sige, at hey, ham kunne jeg sgu egentlig ikke lide i turneringen, han skal sgu have lidt modstand sidste kamp, så ham vil jeg sgu gerne spille mod, for at bare irritere ham måske, eller fordi, at I vil bevare jeres ære, selvom I er ude. Jeg synes I selv, I kan spille de sidste kampe, vi har tilbage, og nogle af jer er nok lidt sure over, at I er blevet taber dem. Men I skal lære at spille jeres kampe. Det kan kraftedeme ikke være så svært at gå ind og ansøge ind på Facebook. Skriv en besked, hey, kan du spille på de her tidspunkter? Så skriv en masse tidspunkter til personen. Så tilføjer den på Playstation, og så spiller en kamp. Det kan for helvede ikke være så svært. Jeg har hørt problemer med, at der er en, der ikke kan finde ud af at oprette forbindelse til nettet. Jeg har hørt problemer med nogen, der ikke kan finde hinanden på Facebook. Jeg har problemer med folk, der ikke kan se folk beskeder om bare på Facebook. Folk skifter Facebook, jeg ved ikke hvad. Spil den kamp, og jeg holder ikke med nogen i den her turnering. Jeg kender ingen af personerne, som er med i turneringen. Jeg har ingen kontakt til nogen af de her personer. På ingen måde. Jeg kender ingen af dem. Så jeg har ikke noget specielt forhold til nogen af jer. Husk, det er 50.000 content, der er på spil. Og det her, det er, jeg lægger, klokken er 23:35 lige nu, men jeg lægger den nok ud nu. Så kan jeg få lov til at se den i morgen, og så får jeg til den 25. Jeg blev lige optaget 2 sekunder, men jeg kom vist fra at sige, at I skulle spille de der kampe der. Så husk det, og skriv til mig, hvis I har nogle problemer. Der er nogle få personer, meget få personer, fordi jeg har været så... har været lidt bagud med tiden, så fik de lov til at spille deres kamp, men så har nogle personer solgt deres hold, og jeg ved ikke hvad. Spil nu bare den kamp. Ha' forbindelse. Den person, der har forbindelse, den person, der har haft tid mest, får de 3 point. Den, som har haft tid 2 gange inden for 48 timer og ikke kan få forbindelse, får ikke de 3 point. Jeg håber, I kan forstå mig, og jeg prioriterer ingen på nogen måde. Jeg er faktisk pisse ligeglad, hvem der vinder turneringen. Fuldstændig. Den bedste vinder. Og sådan noget det. Så det er op til jer selv, om I vil vinde den turnering eller ej. Fordi jeg tjener ingenting på turneringen. Det er kun jer, der tjener. Altså, jeg har lavet den her turnering for jeres skyld. Jeg har ikke lavet den for at irritere nogen. Så husk det. Og så kan I bare stille spørgsmål.